Hi. Oh. Das ist ja. Das ist ja, Papa. Das ist ja, Papa. Das ist ja. Ah, ja. Er ja, ja, det er bare glatte. Det er de her sko her, de er meget glatte. Her. Ja. Vi har en, der er bakke derovre. Ja. Yeah. Øjeblik. Kælkebakke. Her. Ja. Ja. Så. Bare hernede af. Kom. Der. Down her. It's okay. Så. Ja. Go, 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 go. Go, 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 go. Yes. Yee-hoo. Så, op igen. Ja. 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 Hov, hov, du. Nå. Nå. Så. Den er nede i din hætte. Ja. Så, det er godt. Det var lige det, jeg ledte efter. Ja. Nej, jeg vil lave fodboldkampen. Ja, ja, så. Yes. Okay. It's fine now. Fine for now. No, no. Oh. Oh. Ja, okay. Det er okay. Så. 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 Slut.